Hej og velkommen til alle sammen. Magnus. Au, du skader mig. Stop dig selv. Fuck, du skader, dreng. Jeg skader mig. Nå, hvad skal vi lave i dag, Magnus? Vi skal flække på heste. Skal vi flække en heste? Okay, jeg er med. Jeg til den her server. Lige får i beskrivelsen. Nej, den gør ikke. Den gør. Magnus, sluk for dit fjernsyn nu. Ja, skal vi se. Ja. Tak. Så er vi recording. Jeg lægger lidt lige nu. Ja. Nå, nu skal jeg sætte mit headset oven på. Sådan der. Så. Ups. Jeg anbefaler at lægge ud i kisten. Eller det kisten. Som sagt, hvor vi skulle slash EEC. Og craft. Det er fucking nice. Dags. Hvordan kom du så hurtigt tilbage? Nå, der er slash back. Nej, Det kan være, at vi kommer til at livestream i dag. Vi er lige kommet hjem fra Norge. Mega hyggelig tur. Jeg har tænkt mig at lave en lille vi har tænkt os at lave en video. Altså nu er det så for sent, ikke nu er vi kommet hjem, men for billederne så har jeg tænkt mig at klippe det hele sammen. Nice, ikke? Og han er så næsten lige på division. Ja, whoop. Nu lægger jeg igen. 100.000 fps og så fuld chunks. Yes, så lægger jeg ikke mere. Jeg lægger ikke mere. Nej. Magnus, stop dig selv. Ændre. Ændre tiden, please. Danke. Jeg bliver flækket af en spider. Nej, Magnus, jeg har en bedre mus end dig. Min fucking god admin. Jeg skal gå AFK. Magnus, man kan bare skrive /AFK. Jo. Start. Det kan være, at vi kan komme til at streame lidt inden for DDP i dag.
Who knows? anden server. Eller en anden server for den sags skyld, ja. Og vi kan vise jer, hvor vi kan bruge pickaxe til 60, ikke? Magnus, det har han ikke flere af. Jeg har vist det. Har du det? Ja, ellers ligger og din putter. Jeg lukkede ud med min. De 2. For jeg døde jo med en. Kan du ikke huske, jeg skrev det til dig? Fordi jeg prøvede at trappe en mærkelig en anden en. Ja, altså der er til sin egen trap. Anved. Nej, ikke regn. Togelle downfall. Det var ikke ejeren. Så tak for det. Seriøst. Det kan jeg, Magnus. Jeg kan toggle downfall.